Kender I det, at ens hår er blevet godt og grundigt snavset, fordi man kom til at hælde benzin over sig selv? Så er det godt med en rigtig god rensebenzin til at tage det værste snavs. Hjemme ved familien Robot har Joey Robot arbejdet med sin scooter ude i regnvejret og er nu gået i bad. Som alle andre robotter kan han godt lide at synge i badet. Ude i køkkenet ved siden af badeværelset står Johnny, Didi, Debbie og Bruce Robot og snakker om, at det er vigtigt med bæredygtig energi. Også for robotter. Skal det gøre godt med et bad. Oh, solo mio. Gå med i bio. Da, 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 da. Da. Nu skal det gøre godt med lidt rense benzin til at tage det værste snavs. Oh, nej. Jeg glemte at få det med ind under bruseren. Hej, er der en af jer derude, der lige vil række mig rensebenzin? Hvad skal du bruge det til? Jeg glemte at få det med ind under bruseren, og hvis ikke hele badeværelset skal blive oversprøjtet med vand, så vil det være rart, om en af jer lige vil række mig det. Ja, det kan vi godt regne ud, men hvad skal du bruge det til? Vi er til at vaske mig med, selvfølgelig. Jeg er meget beskidt efter at have ordnet min scooter. Jeg kom til at vælte benzin ud over mig selv. Men hvis du bruger det under bruseren, bliver der jo både skyllet benzin og renset benzin ud i havet. Mm? I havet? Nej, det bliver bare skyllet ud i afløbet. Ja, men hvor tror du afløbet løber hen? Det løber vel ned under huset. Ja, og hvor tror du så, det løber hen? Det bliver vel bare der, et eller andet sted. Nej, det løber ud i kloakken, og derfra videre gennem rensningsanlægget og ud i havet. Nå, så er der jo styr på det. Det er jo bare mig, der bruger rensebenzinen en gang imellem. Nej, det er desværre ikke kun dig. Og det er heller ikke kun dig, der bruger benzin til din scooter. Nej, men hvad skulle problemet være med det? Det forurener, så du skulle tage og få dig en el-scooter i stedet. Så kommer du ikke til at hælde benzin ud over dig selv, og du forurener mindre. En el-scooter? Nej, det kan ikke betale sig. Det er alt for dyrt. Er du sikker på det? Hvad mener du? Altså, det vil være meget dyrere for mig at få mig en el-scooter, end at køre på min gamle seje scooter. Den har jeg jo allerede i forvejen. El-scooteren skal jeg ud og købe. Men måske er det dyrere for vores planet. Har du tænkt over det? Ja, og måske kunne vores planet holde lidt længere, hvis vi bruger noget mere bæredygtig energi. Men hvad tænker I, børn? Skulle Joey Robot tage at få sig en el-scooter? Og er der andet, hvor vi kan spare på energien?